glow in your crystal ball. When students stand their ground, tanks are turning, and you're up and down against the wall. Tak for sangen, og tak til Andreas Hatholdt og Rasmus Lund og Gorm Sølov. Tak til jer. Sangen her er fra dit debutalbum, Nanne. Mm. Once Upon a Town hedder det, ja. Og vi hørte Stay Beautiful. Once Upon a Town, du har noget med byer. Du kommer fra landet, men der er en eller anden tiltrækning med storbyerne og at finde roen i storbyerne. Hvad er det, du godt kan lide? Altså, jeg elsker at bo i byen, fordi der er masser af muligheder for ting, man kan. Og man kan også sige, at det er en udfordring, når man bor inde i byen, og ligesom finde roen i sig selv, fordi der er så mange påvirkninger udefra altid. Og det er en stor inspiration egentlig til hele albummet og de tanker, jeg har gjort mig, mens sangene er blevet skrevet. Så indtrykket fra byen kan man høre på CD'en? Ja, det kan man. Man kan høre en blanding af de to, hvordan man kan, altså hvordan jeg føler mig inspireret til at holde roen i mig selv, blandt andet igennem meditation og yoga og sådan noget. Det nævner jeg ikke på albumet, men det er den måde, jeg ikke, prøver det er, ligesom. Det er ikke et meditationsalbum. Nej, det er det ikke. Det er selvom det er meget, meget runde og behagelige sange. Det er, man kan godt sætte det på, hvis man bare vil slappe af. Det kan man sagtens. Stay Beautiful, altså forbliv smuk, var nummeret, vi lige hørte. Hvad betyder de to ord, forbliv smuk? Hvad vil du der? Jamen, det er lidt det samme. Det er noget med i virkeligheden lidt en opfordring til, at igennem livet og jo flere år, man har bag sig, jo flere udfordringer kommer der også. Hvor man kan sige, at når man er ung, så er der jo masser af tillid og ikke så mange ting, der er sket endnu, som ligesom kan slukke det lys. Men hvor, når jeg siger stay beautiful, at jeg ligesom prøver at opfordre til at ligesom bevare det smukke indeni og bevare tilliden og naiviteten, egentlig, lidt med vilje, ikke?
og roen også måske. Ja. Anne, du skal lige passe på din kæde der, som går ind på mikrofonen. Sådan der. Du har selv skrevet alle numrene sammen med nogle andre, men altså af egen sangsnedker. Hvordan skriver du dine numre? Jamen, jeg skriver rigtig meget sammen med andre, som du siger. Og det er fordi, da jeg startede med at skrive sange, blev jeg meget involveret i det københavnske sangskrivemiljø omkring Brett Perkins. Og det princip, det handlede om at co-write og skrive sammen. Og det var en spændende læreproces at komme igennem, fordi på det tidspunkt synes jeg, at jeg skulle gøre alting selv. Men jeg opdagede, at for det første er det rigtig sjovt at skrive sammen med andre, og det bringer noget socialt ind i noget, som ellers egentlig kan være en ret ensom affære. Ja, og man sidder der på skrivekammeret. Ja, og skriver helt alene. Ja. Og det med at tage, hvis man sidder to og skriver sammen, og tage begge styrker og blande sammen, er også rigtig spændende. Ja, bliver det ikke nogle gange også noget rod, at det strider i hver sin retning? Det kan det vist godt, eller det kan det måske godt. Så kan det være, at den sang ikke bliver til noget. Lad os lige høre den sang, som jo blev til noget, nemlig Stay Beautiful, på en musikvideo, så vi også skal se billeder til at høre, hvordan den lyder på albumet. Ja. You hear chaos shatter your white screen window, and you see crowds explode in your crystal ball. When falling stars are dim, flags are burning, when you're up and down against the wall. En bid af musikvideoen til dit nye album. Ja. Din musikalske inspiration eller grundtræning kommer fra et sted langt herfra. Du var i Cuba som 19-årig. Hvad oplevede du der rent musikalsk? Jamen, jeg oplevede jo, at de cubanske musikere tager musikken meget seriøst. Og det inspirerede mig rigtig meget fra måske at være lidt mere loose omkring alle de valgmuligheder, hvad man har i Danmark. Hvad man vil, så vil man det ene og det andet. Og hvor på Cuba er de har sådan meget retning. Så det blev egentlig meget sådan retningssættende for mig at være der, hvor jeg blev meget disciplineret i virkeligheden. Så selvom det lyder så let og legende, så er det nogle indviklede rytmer, så der skal virkelig holdes hand her i. Der skal virkelig arbejdes for at gøre det rigtigt. Ja. Men du gik også til operaundervisning. Hvad kunne det? Jamen, de er jo klassisk funderet i alt, hvad de laver musikalsk på Cuba. Så det var naturligt at have en operalærer som sanglærer. Igen tilbage til disciplinen, så er det jo sådan meget russiske metoder, de bruger. De er inspireret af Rusland i deres undervisningsform. Så det var meget noget med, at man kunne først skulle man lære én ting, og så når man havde lært det, så kunne man lære det næste. Det var en ordentlig uddannelse, grunduddannelse. Ja, det var det. Kan du så synge opera i dag? Nej, det kan jeg ikke. Så grundigt var det alligevel ikke. Altså, jeg vil sige, at jeg brugte rigtig meget tid på at synge skalaer, og jeg var der jo ikke så længe. Eller halvandet år, kan man sige. Det er jo også en rumtid. Men det blev meget en grundteknik, som jeg har taget med mig omkring vejrtrækning og sådan nogle grundting. Så teknikken er i orden, og det kan man også høre på dit nye album, Once Upon a Town. Udover det, så kan man også høre dig til Jazzfestivalen den 2. juli. Ja. Tillykke med din nye CD, og tak fordi du kom. Tak skal du have.